Hårup, tilbage til Freundlich, og så Søgaard med. Ja, Spilmand dirigerer presset for videre her og råber højere op, højere op. Og lige før de når at råbe bolden her. Lidt tung touch af unge Freundlich, og så råber Carlsen og videre bolden. Så har Elkær tid og plads. Med målscorer Mortensen. Nu er de jo selvfølgelig ikke travlt med at få afviklet de her situationer på Bro. Der er nok ikke noget imod at tage tempoet en lille smule ud af kampen en gang imellem. Især hvis at dominansen i forhold til boldbesiddelsen, den bliver lidt for tung i gæsternes favør. Stiller op. Ja, det er jo ikke en særlig god løsning af videre kaptajnen. Der er jo også fodbold andre steder i Nordic Bet Ligaen i dag. Blandt andet skal Vendsyssel møde Sønderjyske i et opgør mellem to hold, der ligger til at komme i top 6. Spændende kamp, hvor det omvendte opgør i Haderslev, det endte 2-2, dramatisk opgør. Men ligesom man her i Hobro havde problemer med en masse sne i midtugen, er det samme tilfælde for Vendsyssel, som er inde med at flytte deres kamp til Silkeborg. I og med at Silkeborg spiller den store Superliga-kamp i dag mod Brøndby. Over på Sjælland, så var der altså plads til, at man kunne se Vendsyssel og Sønderjyske på Jysk Park. Når der er snestorm, så har det med at ramme nordjyderne værst. Det har været et godt eksempel på det. Det er et skidt, det der fra Pynt, der smider bolden væk, og så er det målscoren Mortensen igen, der stormer frem. Stor frispark, og det dømmer Michael Rasmussen også. Og så får vi kampens første advarsel. Det kan heller ikke være særlig meget tvivl om. Det er ikke super, det der fra Andreas Pønt, der smider en farlig aflevering ind centralt. Nu er der allerede kø. Det her Hobro-spillerne vil gerne tage, så måtte Frederik Carlsen altså tage en advarsel for holdet her. Det var ikke hans skyld, at det endte med at blive så farlig en situation, Carlsen. Edgar havde jo held med at score direkte på frispark for en uge siden mod Nykøbing. Det var dog lige så meget på grund af en ikke så god mur, der blev stillet op af Nykøbing keeper Mikkel Bank. Og så er Morten Bank selvfølgelig Nykøbing keeper. Det er nok Elkær, der skal tage igen. Han stiller sig klar. Venstrebenet, de klapper på stadion, klar til at se. Ej, det bliver et højrebensforsøg, der stryger i mål. Muammar Brajalajc endelig tilbage på måltavlen, hvor han ventede længe på det mål. Og det de ville med at se på lægterne, ja det kan man vist ikke engang kalde det her på Eurowind Energy Park, men de banker på banderne, og de er glade for at se Muammar Brajalajc. Den dykker på en sjov måde, og jeg kan ikke se om det er fordi den rammer en spiller i muren, men Filip Djukic han lander på rumpen, han kan ikke gøre noget derinde. Muammar Brajalajc tilbage i målscorens rolle for Hobro. Det er ikke siden 29. september, han scorede det enige mål i en sejr mod Fremad Amager, at Brajalajc han har banket dem ind for Hobro. Efter hans assist sidste uge, så kan man vel sige, at han er ved at være i form igen. Muammar Brajalajc 2-0 til Hobro. Hvad gør Hvidovre nu? Per Fransen og company er så sat voldsomt under pres her på den specielle udebane. Han var jo en åbenbaring sidste sæson, Muammar Brajalajc, da Hobro hentede ham i Horsens. I vinterpause.